I forbindelse med vores åben hus arrangement her på fredag, så kører vi rundt i lokalområdet og giver lidt god kompost til den lokale haveejer. Og man ikke det falder i god jord. Hvad? Hele? Hvad er det for noget? Jeg vil gerne sige værsgo. Det var noget af en event. Ja. Det er ikke hver dag, vi får sådan et besøg der. Jamen, hvis jeg ikke rigtig meget. Jamen, mange tak for jer besøg. Det var da en glædelig overraskelse. Sikkert det. Ej, tusind tak for det. Hvordan kunne du vide, at vi lige står og mangler det? Så, du har fået 15 sække jordforbedring herude i indkørslen, som du kan bruge i din have. Det? Det vil vi bare gerne sige tillykke. Ej, det er da kanon. Det håber jeg, I bliver glade for. Jamen, mega. Ja. Du lige prøve at præge ham her. Det var, nu hedder han nogle sække. Det ser ud til, at han godt kan bruge lidt. Så. Tusind tak for det. Tak. Det er til dig. Tak. Vi siger mange tak for shampoos. Da vi lavede vores højbede, det kan jeg jo lige fortælle, der købte vi shampoos. Højbedsmuld at komme i, og vi fik alle tiders afgrøder. Og da så var gået på år, der skulle vi jo så have mere jord på. Men da talte min mand og jeg om, at vi kunne nok spare nogle penge. Vi kunne jo køre ud på genbrugspladsen og hente noget af det muld, der er gratis. Ja. Så vi kørte ud og hentede en trailer fuld. Jeg må nok sige, at det gik ud over vores afgrøder. Vi fik ingenting ud af det. Og ikke nok med det, vi fik en masse ukrudt, fordi det var der jo ikke i shampoosmuld. Så det gør vi ikke mere. Så fremover så bliver det shampoosmulden, der kommer ind. Tak fordi du så med. Vi ses på fredag.